Alle og især alle sammen. I dag, der sidder vi inde på strandet. En rimelig ny server, som er ligesom Prison. Bare hvor at det er sådan med øer og... Ja, faktisk bare det. Men jeg er begyndt herinde, og jeg tænker, at jeg vil gerne vise rundt. Og jeg viser jer, hvad jeg har indtil videre. Så det er det. Nå, men her er historien. Men jeg tænker nok, I men her, I har nok læst den her historie med. Den har været åben i noget stykke tid og sådan noget. Og det handler bare om, at skibet sank og. Men og så er man så endt her. Men jeg har tænkt mig at vise rundt. Bag ved den her streg, så er der pp. Sådan x her. Sådan der, for eksempel. Og herovre, her er shoppen. Her er den normale shop, og så hernede. Jeg har ikke nogen rank eller noget, men hernede kan man også dem med rank, som man kan se her i bag. Med val, haj og pirat. Og jeg mener, at de alle sammen kan gå ind i shoppen. Og så har vi her over normale hytter. De er 4x4. Og ja. De er sgu okay. Og så herover så er de donator hytter. Jeg skal ikke kunne på det. Men de er så 5x5. Så... De er ikke to etager, det er bare nogen, der bor ovenover. Så... Så kan jeg vise rundt herover. Herude er der jo PvP overalt, og der er ingen vagter. Så folk går jo bare rundt med gear, som der var nogen derovre af, og ja, der. Men her er minen. Der er ikke... Der er kul, iron og selvfølgelig sten, men der er faktisk ikke så forfærdeligt meget iron, så ja, det tager noget tid, og hvis man skal have iron gear og sådan noget. Og så herinde, der er donator-minen, og der er rimelig meget iron, hvis der. Og så er der mere pp her, og så er der jo træfarmen, og jeg synes, det er rimelig fedt, altså... Sådan med, at så spawner det er sådan træplanker, som er, ja. Og så kan du bare sælge det derovre, så det ikke er sådan en træmine, ligesom. Ligesom her, så er der bare en mal træmine. Men det er så donator træmine. Og så... så er der sådan en lille secret herovre, hvor, nu kan lige vise jer her. Her kan du sælge for det der 3, 10 af det der 3 her for 10. Og så kan du også lave om til planker der. Men så herovre, så er der sådan et easter egg, eller hvad man vil kalde det. Hvor du kan tjene flere penge på det. Og det er sådan, det er rimelig fedt. Og hele vejen rundt om det her map, så er der easter eggs. Og jeg synes, det er rimelig fedt lavet med det her koncept med, der er ubåde derude, og der er sådan en paradis der om bagved, som man kan se derovre, som jeg kan vise jer senere. Men jeg synes, det er et vildt fedt koncept med øer og sådan noget, og så derovre, der er pirat. Her er bye, så er der pirat, de kan komme i det der område. Pirat-ranken, det er nærmest sådan bare pvp. Det er ikke sådan, med den rank, der kan du ikke få donators, eller det er hej. Men der får du heller ikke, som nogen ser, så er der jo nogen, der har sådan fuld enchanted iron gear i protection 2. Og det er jo sådan, ja, det... Lad os sige, det er bare sådan deres kit, de får Sharpness 2 og Unbreaking
2 protection, 2 på deres gear, og Shardens 2 på svær, og jeg ved ikke helt, hvordan deres gear ser ud, men så, ja, det er sådan, det hovedsageligt er. Men så herhenne, så er der sådan en tip, der er lige nogle guys dernede, så jeg tror ikke, jeg går derned, men der er sådan et, der er en der, men der er en BM, Black Market, ja, jeg fik ham. Men der er Black Market dernede. Og der er også et andet sted herover. Eller derover af, jeg kan vise jer senere, når jeg skal gå over til det der Paradis Island. Okay, der. Men så hernede, næsten helt nede for enden, har jeg mig og Tarsini, eller Tarzan, en celle. Og ja, okay, ja, det er flot. Men her er vores celle, og vi har gjort den sådan meget, ikke sådan simpelt ligefrem, men vi har prøvet at få så meget ud af vores plads. Sådan, vi har sådan rimelig mange ting, altså meget enchanted ting. Vi miner ikke engang særlig meget, så vi har bare pickaxe. Og vi fisker heller ikke lige særlig meget, men vi har lidt. Men det har vi fået for PvP af det hele sådan. Og så her har vi mad. Ja, der er ikke så meget interessant med den her. Men så har vi den her. Og her har vi alt vores gear. Vi har også et piratsvær og sådan sharpens 3, så det betyder, der har været anvil ind over det, og okay, prøv at glitch, nej tak. Men det er sådan vores celle, her hvor vi dyrker de ulovlige sager. Ja, det er bare dejligt. Så vi har pakket dem meget sådan sammen, så vi bruger al pladsen. Jeg ved ikke, hvordan man kan gøre det bedre på nogle måder. Det må I meget gerne skrive i kommentarerne, hvis det endelig er. Og så jeg skal lige smide, så kan vi lige løbe videre, men så tager jeg lige sådan. Okay, men så kan jeg lige prøve at løbe over og vise noget med paradiset. Jeg ved indtil videre, så ved jeg bare, at der er 2 øer, altså den her over Atsuria, eller hvad den har. Og så er der en, der hedder Bertra, eller sådan noget. Bertra. Åh, okay, slå mig lige ud over. Ja, så blev jeg reddet for det. Ej, shit, please. Okay, og så kommer han der lige og klinger. Det er fint for mig. Jeg løber lige herover. Please, jeg drømmer. Okay, og så er vi herover. Og så er der det der sådan vandmarked. Og så hernede, der er også en nametag dernede, der lige, der hvor at, der er sådan, man kan se, der går et hul ned, jeg ved ikke, om jeg kan tjekke, jo, herover, her er der en mere Black Market, og ja, der kan du også dyrke stop, eller sælge, men der kan du ikke sælge brød, der er det kun hvide, mener, jeg ved ikke, hvordan. Jeg tror, jeg lige klipper, og så indtil jeg finder vejen over til det der Paradis Island. Jeg er tilbage igen, og ja, nu er jeg nået til paradiset. Og det er sådan meningen med det, det er, at der er jo ingen PR, og så kan folk bare fiske. Jeg tror, det var meningen med det. Jeg tror ikke, der er noget hemmeligt overhovedet på de her øer, men det er rimelig pænt. Og det, jeg synes, det er et fedt koncept med, ja, bare det hele. Jeg ved ikke, hvorfor der er mange så witherheads, men det ser rimelig fedt ud, og ja, det, jeg vil helt sikkert, jeg synes, det er en helt vildt fed server med alle de her forskellige ting. Med, ja, som det her, og ja, bare alt på hele serveren med hytter og sådan noget. Det er sådan, det er mere sådan åben prison med alt muligt, man kan gøre. Sådan at det ikke bare er ligesom indlukket prison.
Og det er sådan, ja. Jeg synes, det er rimelig fedt. Og hvad man der? Ja, jeg kan lige prøve at gå videre her. Men meningen, altså den måde, jeg kom derover, det var, at lige der imellem hytterne, så kunne jeg lige snige mig forbi, og så kunne jeg hoppe på lillipadsen hele vejen herover. Men der er vist noget herover. Jeg ved ikke, hvad det er. Kan jeg klare det? Nej, den kan jeg ikke klare. Men her er der bare en mere øge derpå. Jeg ved ikke lige, hvad det herover er. Jeg ved, det der med den YouTuber selv. Jeg tror, det er Salnix og Anna, der bor der. Og ja, det ser rimelig fedt ud med, ja, de har deres egen sådan. Det er jo fire celler, sådan, og så har de sådan, at de er forbindet, eller forbundet sammen her, hvor man kan se i fanden, jeg kan ikke komme derind. Men det er rimelig fedt lavet. Jeg ved ikke, hvad det her skulle være, om det er noget, de er i gang med at bygge, eller hvad det egentlig skulle. Det er en båd, men jeg tror bare, det er til pynt. Jeg tror ikke, det er helt færdigt, men fordi der mangler vist nogle sejl, eller hvad. Ja, det er ikke færdigt. Og det er sådan hovedsageligt, hvad stranden går ud på, altså. Det er jo bare ligesom normal prison og skaffe rød og sådan noget, men så er det jo bare meget mere åben prison med meget mere, man kan lave. Og sådan noget med, at altså, der er vildt mange, der elsker PvP, og hvis du er en af dem, så vil jeg helt sikkert sige, at det her er en server, du skulle have, hvis at, du elsker prison og PvP. Fordi at det har den begge dele, og ja, det synes jeg bare er et fedt koncept med, at bare sådan hele ideen bag det her, det synes jeg er vildt fedt lavet. Og ja, det er sådan ligesom ikke de andre jo. Og det er bare fedt. Lad os sige det sådan. Ja. Jeg tror ikke, der er mere, men jeg tror lige, jeg cutter, og så ser jeg lige, om der er mere, jeg kan finde på at lave. Så ja. Jeg tror, det var det for videoen. Det, jeg vil helt sikkert foretrække den her server for alle mulige andre. Jeg synes helt klart, I skal tjekke den ud. Som jeg synes, det er en fed server med masser af aktive personer. Men der er jo stadigvæk nogle mænd med hackers og sådan noget. Men det er helt sikkert en fed server med masser af folk. Og ja, det er bare fedt. Det er bare fedt. Og ja, jeg vil sige tak for den her gang, og jeg håber, I vil nyde nogle andre videoer herinde fra strandet. Og jeg ved ikke helt med det der med pace, jeg er gået lidt død i det, fordi at der er sådan mange, der abuser derinde, og med vagter og sådan noget. For vagterne ved ikke helt, hvad de laver, altså sådan, de dræber bare folk, lad os sige det sådan. Så måske vælger jeg at så bare lave en serie herinde i stedet for, og så bare droppe pace. Men det ser jeg lige til, om jeg får, om jeg har lyst til at begynde derinde igen. Men jeg vil takke af, og håber, I vil smide et like, og ja. Og smide en kommentar, hvis der er noget, jeg skal lave herinde, eller jeg bare har glemt det eller andet. Fordi at, ja, det er bare det, jeg ved herinde. Jeg er lige begyndt, eller jeg er ikke lige, men jeg takker af, eller det er slutningen på den her episode, og jeg håber, I nød det, og ja, vi ses. Bye bye.